er bare blevet lidt stille. Ankersen, fin aflevering. Kasper Højer bagud, og så står det 2-1 til AGF. Patrick Mortensen. Kasper Højer, der i den grad er manden, der er i målet. Ja, det er han. Offensiv spiller. Det er smart lavet, og der får man det nøje. Bundo, du har ham, de gerne vil have i gang. Det kommer han så her. Banker den ind. Godt samspil mellem ham og Amini. Løsriver sig fra offsiden her. Fire mand og sigt efter i feltet. Ender Riel ind foran. Duncan samler op, og AGF er i front på Sears Park. Der mere og mere. Tobias Sana med en fin beskidt aflevering. Bundo gør det! Videre til Amini. Meget smart aflevering. Pusic. Og det er afgørelsen på kampen. Så får han altså scoret efter godt og vel 11 måneder uden en scoring. 2-1. Kiering, det efterlader Amini med muligheden, og Bundo med det samme. Bundo trækker ind i banen, og bunker den ind i krogen. Mustafa Bundo gør den helt store forskel for AGF. Det er godt. Oha, i lægget, og så er der stolpeskud. Der er mål. Der er mål. Patrick Mortensen i to omgange. Og Jeppe Okkels kigger jo ud på ham. Tæt på offside. Ja. Hun bliver så ikke dømt. Og så Patrick Mortensen der lige. Aflevering frem mod Bundo, som har søgt godt ind der på midten. Op og Bundo! Modsvar fra AGF. Og en af de helt hårde slagsen, som river Silkeborg forsvaret fra hinanden. Her kommer bold, og det er en situation, der skal kunne håndteres. Halskær, der mister et skridt og kommer til at se rigtig, rigtig skidt. Rønbæk. God bold over til Bundo. Bundo! Vestermis har stået i Bundo! 1-0 til AGF! Bundo, der absolut ikke har ramt målet nok for AGF. Og helt sandet ramt målet nok det sidste. Og skubben og puffen derinde, Gif Links, smider den ind, og den bliver også hættet mod mål. Ting er, og måske også et par andre lemestele, er med til at hjælpe bolden i kassen. Hjørnespark. Scoring, og tænker jeg, han kan slet ikke forstå, at der ikke kan være bare på den. Jeg ved ikke, om der er noget bitterhed fra tidligere, men den her, den tror jeg får lov at stå. Mest på bolden, men det her, det er de bedste til. Altid farlige, når der er hjørnespark. God serv også her, stor og stærk. Frederik Tingager holder modstanderne for livet og får hovedet på bolden.